Okay, hvad så alle sammen derude? Det her er endnu en gang The Danish Potato.dk, og vi er tilbage i Farming Simulator 2017, som I jo nok engang kan se her. Vi er inde i den map, der hedder American Outback, som er en af de nyeste maps, vi har fået. Og det er simpelthen fordi, at herinde, der har vi den nye Big Bird 747. Og jeg skal faktisk lige have høstet færdig, eller sået færdig her, kan jeg se. Så det prøver vi lige at gøre, for lige... Der så vi da vist lidt af den forkerte afgrøde, kan jeg se. Not good. Men ja, den er i hvert fald sat klar der. Og så er det her, vi kommer til. Jeg ved ikke lige, hvad vi laver her. Men i hvert fald så går vi lige hen til vores Big Bird 747 her engang. Og det er altså sådan her, den ser ud. Bæstet, som jeg kalder den. Bæstet, det er et bæst, det her. Det er et bæst på fire hjul, det er det. Ja, det er helt sikkert. Så lad os lige prøve at få smidt en af de store havre på den her. Altså den største havre, den er herhenne. Lad os lige se, om vi kan få smidt den på. Og så kører vi ned til mark nummer 8 og 7, hvor vi simpelthen er i gang med at få lagt dem sammen og få styr på det hele dernede. Dem kører vi lige ned til en gang. Så lad os se, om vi kan komme ud her uden at smadre noget. Det tror jeg så ikke, vi kan. Vi har allerede smadret noget. Jesus, der er vi godt pakket ind her, vil jeg sige. Vi bliver nok nødt til lige at skubbe lidt til den her. Så det gør vi da bare. Oh my gosh. It doesn't get much better than this. Så lad os lige prøve at skubbe den der møgspreder helvede til. Oh Jesus, sådan der. Og så er vi altså på rette kurs nu. Med den store have, det er altså det største have, som er i spillet her. Det bliver jeg nok nødt til at indrømme. Oh my god. Hvad gør vi nu? Bil på vejen. Det er ikke så godt, når man møder en bil med den her have på. Det bliver jeg altså nødt til lige at pointere for jer. Det skal man lige tænke på. Måske er man næsten nødt til at slå trafik fra. På grund af, at den have her, den er så sindssygt stor. Som I nok kan se, så er den... Den er i hvert fald ikke lille, så meget kan jeg da pointere for jer. Så lad os lige få higher worker, not higher worker, men lad os få sat cruise control på. Og så kan I se, at vi kører faktisk bare lige ud her. Mere eller mindre sådan der. Og lige ud, så skal vi nemlig til højre. Oh my god. Nu kører vi lige over en bro her, som I nok gerne kan se. Wow. Det ser rimelig sygt ud, det her. Ja, det synes jeg faktisk, det gør det altså. Jesus Christ Maniac. Og så skal vi ned til højre her. Ja. Til venstre. It doesn't get much better than this. Sådan der, og så er vi faktisk klar til at folde havnen ud hernede, vil jeg sige. Prøv lige at se, hvor stor den her havn er. Scheisse. Den er jo kæmpe. Jeg er nødt til at zoome helt ud næsten for at få den med her i billedet på én gang. Jeg kan se, at den sorte røg, den ryger bare ud af udstødningerne der. Det er sindssygt. Og så lad os få smidt den i gang her, simpelthen. Wow. Sådan der. Der er higher worker på. Og så skal vi selvfølgelig lige have ploven her. Hvad er han ved der? Han er bare ved at så stadigvæk. Så er selvfølgelig bare lige afgrøderne væk, så vi kan få noget canola. Eller noget... Ja, du ved, canola i hele marken. Men det var den her, vi skulle have fjernet, simpelthen. Så jeg tænker lige, at vi fjerner vores Lamborghini. Og der har vi selvfølgelig også en stor plov bagpå, men den kan altså ikke følge med længere. Det kan den altså simpelthen ikke. Ikke i forhold til Big Bird 747'eren, så er den her altså meget lille. I forhold til den i hvert fald. Så vi får lige fyret den her ud fra marken. Jeg ved ikke, hvorfor den kører så langsomt, om jeg har sat noget gearing på eller sådan noget andet. Det ved jeg simpelthen ikke, men den kører i hvert fald ekstremt langsomt. Okay. Sådan der.
Og så kører Big Button herude. Whoop. Den er lige der. Sum sum sum. Sum sum sum. Og så tænker jeg, at vi tager den lille Big Bot, som faktisk ikke er lille. Jeg ved ikke, hvorfor har hun. Nu har han bare det halve. Ja, okay. Fair nok. Men så tager vi den her Big Bot. Så får vi lige smidt såmaskinen bag på den. Og der tager vi altså den lille såmaskine, som er lille og lille. Den er faktisk ikke lille, den her såmaskine. Men vi tager den her såmaskine. Som I kan se. Lad os se, om vi kan få smidt den på en gang. Sådan der. Og så kører vi simpelthen ud og får sat det på og så videre, vil jeg sige. Så lad os lige prøve at gøre det. Der satte vi lige lidt fast der. Yeah, that doesn't get much better than this. Kører vi full speed, og så er vi simpelthen på vej hen til hen til marken derhenne lige nu. Jeg sidder lige og skider ved det. Ja, der er altså, oh my god, nu har vi problemer. Nej, nej, den er ikke så stor den her faktisk. Den er faktisk slet ikke så stor i forhold til den store såmaskine. Wow! Oh no, oh no. Oh Jesus. Det var så tæt på det der. Oh Jesus. Man skal altså lige passe lidt på her. Hvorhen kører vi egentlig hen? Vi skal ned her, kan jeg se. Så kører vi lige til højre her en gang. Sådan der. Og så er vi simpelthen herinde nu. Eller herinde, vi er inde på marken nu. Jeg ved ikke, om man kan sige det herinde. Men det er altså det, vi er. Sådan der. Lad os lige skifte til nogle andre afgrøder. Hvide er selvfølgelig den afgrøde, vi vil have smidt ud her på marken. It doesn't get much better than this. Prøv lige at køre lidt rundt her en gang. Sådan der. Så back it up her en gang. Sådan der, så er den klar til så. Men jeg er nok nødt til lige at vente til, at han kommer tilbage dernede fra, vil jeg sige. Det bliver nok nødt til lige at vente på en gang. Grundet at, jeg tror ikke, at de simpelthen kan være her begge to på samme tid. Nå. Så bliver vi nok lige nødt til at fjerne ham her. For så kommer han da i hvert fald aldrig nogensinde tilbage. Det vil jeg, så meget ved jeg da i hvert fald. Så vi fjerner ham lige der. Ja, så han kører bare videre nu, kan jeg se. Så det er faktisk rimelig solidt. Og ham der, han fortsætter selvfølgelig også. Jeg tror, det kommer til at tage lidt tid med den mark her, så måske skulle vi smide ham til at køre på langs her, tror jeg. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg bare bruger den her såmaskine. Den er jo rimelig lille i hvert fald. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg kommer til at bruge den her igen, når jeg får den nye her. Nå, men jeg tænker i hvert fald, at jeg afslutter dagens episode nu her. Og jeg håber selvfølgelig, at alle sammen derude har en rigtig, rigtig god weekend. Det er fredag i dag, og så er der selvfølgelig weekend. Der er faktisk også weekend i dag, fordi at, i dag har vi fri og så videre.
Så jeg vil sige tak, fordi I så med. Husk at give den her video et kæmpe like og subscribe til kanalen, hvis du kan lide den selvfølgelig. Og så ses vi i næste video. Hej hej.